Hej og velkommen til denne guidede meditation. Jeg hedder Pernille, jeg er psykolog og mindfulness-instruktør. Hvis mindfulness det er nyt for dig, så bare start med at finde dig et behageligt sted, hvor du kan sidde eller ligge. Bare et trygt sted, hvor du kan slappe af. Hvis du ligger ned, så lig dig med armene ned langs siden og eventuelt hovedet på en pude. Du bestemmer selv, om du vil have øjnene åbne eller lukkede under meditationen. Bare gør det, der føles mest trygt og behageligt for dig. Hvis du vælger at have øjnene åbne, så anbefaler jeg, at du finder et punkt foran dig, som du kan fokusere på. Og så ellers bare følg min guidning. Mærk nu dit åndedræt. Hvordan du trækker vejret ind og puster ud. Meditationen her er en mulighed for at give slip på skyld og dårlig samvittighed og finde mere ro i dine valg. Så start nu med at bringe en situation frem, hvor du har følt dårlig samvittighed. Det er ikke for at dvæle ved den, men det er fordi, vi skal prøve at møde den med mildhed. Og prøv at se situationen for dig. Lidt som en scene, du betragter på afstand. Og sig nu stille til dig selv. Jeg gjorde det bedste jeg kunne i det øjeblik. Og forestil dig nu, at du lægger den dårlige samvittighed i en kurv. Og se for dig, hvordan vinden langsomt løfter kurven væk. Længere og længere væk, helt indtil den forsvinder i horisonten.
Og gentag nu stille for dig selv. Jeg behøver ikke bære skyld for at være mig. Jeg må gerne passe på mig selv. Jeg giver slip på det, jeg ikke længere skal bære. Mærk nu lettelsen i kroppen. Og tillader dig selv at stå ved din valg med venlighed og ro. Og når du er klar, så vend tilbage til rummet. Bevæg fingre og tæer. Og tag en dyb, frigørende indånding.